Hvis du skal putte, og skal vi prutte, så bliver det blide, og så skal vi kysse, og de skal kysse, flytte, og vi skal da puha, puha, puha. Vi skal lave pølser, vi skal da puha, vi skal da puha, pølser skal jeg, vi skal da pølser, vi skal da pølser, vi skal da sorte, vi skal da pølser, store med pølser. Okay, brune eller røde? Brune. Ej, jeg vil have røde. Vi skal have smager så bedst. Vi skal have ostepølser. Ja, med nakketræk. Wait for it. Skal jeg? Vi skal også have boller. Plan Skal vi bolle? Skal vi bolle det? sleeping through the night. Skal vi dele bolle eller bolle det? Jeg vil gerne bolle det. Så vil jeg gerne dele bolle. Okay. Jeg tager med i søg. Okay. Men jeg gider også ikke dele med Elsie, fordi han laver sure boller. Ja. Han er meget sure boller. Ja. Det kan vi altså ikke lide. Nej. Og så er der et eller andet imellem. Ja. Så er der nakketræk på. Nakketræk. Er det det, der kaldes ost? Nej, det er nokkeost. Nakkeost. Så vi skal putte, og vi skal putte, og så skal vi prutte, og så skal vi lave pølser, og vi skal lave puha. Hvor er det ikke meget tale? Jeg synes, man står en missetal. Det gør mig, man står en missetal. Hvad er jeg på klædt? Det er der lugter kamera nu.